Det her, det er Wendy. Hun er 5,5 uger gammel. Og jeg vil egentlig godt lige tale med jer om, når de er 6 uger gamle. Hvad er det, der sker? Og så ved jeg jo godt, du har først din valg fra den er 8 uger gammel. Men fra den er 6 uger gammel, vidste du så, at hvis du var sammen med den i 1,5 til 2 timer, bare det, du er sammen, som vi er nu, hun gynger her sammen med mig, hun dufter, hun er sammen, vi går rundt på græsplænen, hun kommer hen, vi laver alle de her ting, altså alene. Det vil sige, de 7 andre valpe, de er jo inde lige nu, de ligger og sover, de har spist, de vil ud og lege. Og her er der lige en ledning, som hun gerne vil bide i. Det vil sige, jeg har egentlig det der, jeg kalder alenetid med hende. 6 uger gammel. Og det vil sige, hun kan huske mig for resten af livet. Hvis hun møder mig om 1, 2, 3, 4 år, så vil hun huske, hvem jeg er, hvis altså jeg er sammen med hende i 1,5 til 2 timer. Og det kan I jo så sige, men det kan I jo ikke med jeres valg. Jo, det kan I jo rent faktisk godt. Fordi hvis I køber jeres hund det rigtige sted fra, så vil de jo også godt tillade, at I kommer og besøger jeres hund, når den er 6 uger og 6,5 og 7 uger og 7,5 og 8 uger, når I skal hente den. Det vil de jo også gerne. Selvfølgelig vil de det. Og der er det bare vigtigt, at det er, at du ikke er sammen med alle valpene, men du egentlig bare tager din egen valp og er sammen med den i 1,5 til 2 timer. Nu sætter jeg hende lige ned. Kan vi se, hvad hun gør. Så det er det, de dufte, der er i dig og omkring alt det her. Det vil hun søge, og det vil hun... her der udforsker hun. Det er jo ikke, fordi hun ikke har været i haven. Det har hun. Det har hun også sammen med alle de andre. Udforsker verden og ser, hvordan den ser ud. Ikke? Nu sidder jeg så bare her på gyngen, og hun synes, det er rigtig spændende med fotografen Bettina der. Men de her 6 uger, det er rigtig, rigtig vigtigt, at I egentlig er sammen med jeres valp. At nu kan I se her, nu går jeg egentlig bare, tuller jeg bare væk, og hun kommer, og hun kommer efter, og går egentlig, og kommer hen, og så, ej, det var fint, at du kunne komme hen. Det var dejligt. Og så går vi hen igen, sådan det her. Jeg løfter hende lige op, vi er sammen, laver nogle af de her, bare være sammen ting, ikke? Bærer bare på hende sådan her. Det kan jeg ikke gøre, når hun bliver voksen, men det kan jeg nu. Men det her, fra de 6 uger, så er de altså i stand til, at vi siger sammen 1,5 til 2 timer. Og husk jer, for resten af livet. Og det er altså en vigtig ting i min verden. Kan jeg se, nu render jeg lige lidt fra hende. Sådan her. Og det er altså med til, at den dag, jeg skal hente hende, det skal jeg så ikke, fordi det er mig selv, der har lavet kuldet, men den dag, jeg ville skulle kunne hente hende, så er det jo mig, hun vil søge, specielt når jeg kalder, og hun finder min duft. Jeg kan tydeligt se forskel på de valpeejere, som der har været her meget, og dem, der har været her lidt. Jeg kan se det på valpene, når de skal hentes. Hvem der har den her tilhørsforhold til hvilken valp. Og det er altså bare uerstatteligt. Du kan ikke erstatte det. Det kan ikke gøres om. Skal jeg lige ud og se, hvad sker der derude? Ikke? Det kan ikke gøres om. Og det er klart, 6, 7 og 8 uger kan du ikke lave om på. Det er kun 14 dage, vi taler om mere af det. Ikke? Så tag tiden til det. Det er jo ikke bare at købe en valp og vente til den 8 uger. Snak med avleren om det. Om det er en mulighed at gøre. Jeg synes, det er vigtigt, fordi den bonding, vi ved jo godt, hvad der sker op til de her 4 måneder. Der er alt det, de lærer der, det tager de med ind i voksenlivet. Og det vil sige, de begynder allerede at få det fede forhold til dig, når I, altså inden I overhovedet har fået valpen hjem. Og det gør også, at det gør det jo væsentligt nemmere, når I har fået valpen hjem, at den allerede har det her tilhørsforhold. Fordi den kommer jo ud af vante omgivelser. Det her er jo vante omgivelser for Wendy. Det er det jo. Og hun skal jo blive boende her. Men de andre skal jo ikke blive boende her. Så de kommer ud af deres vante omgivelser og kommer hjem til en ny familie. Og hvis de så kan finde noget tryghed i det dufte af de mennesker, jamen så vil de jo søge det. Og det er jo fint. Og det er jo det, man skal bruge resten af livet. Det er, at hvem kan passe på mig? Jamen det kan de voksne, altså menneskerne. Og det er bare det, jeg egentlig vil sige. Så allerede for 6 uger er det vigtigt, at I besøger jeres valp. Det er uerstatteligt. Du får det aldrig igen. Sådan er det. Så det var egentlig bare det. Og hvis I ikke, hende her, hun kommer jo, lille Wendy her, hun kommer jo ind på vores VIP Academy.
hvor man kan følge hende de næste 2 år. Hun er jo ikke der endnu, fordi hun kommer først derind, fra hun er 8 uger. Men fra hun er 8 uger frem til hun bliver 2 år, der viser jeg jer derinde. Hvad gør jeg? Hvordan gør jeg det? Hvordan gør jeg de forskellige ting? Så det er altså ikke noget, I kan se en hel masse om ude på Facebook. Jo, der kommer en teaser i ny og næ, men I kan se det derinde. I kan i øvrigt også gå ind og se allerede nu, hvis I ikke kan vente, så kan I se en, der hedder Sande, hvor jeg har lavet det i 18 uger med hende. Ikke? Hvad har jeg gjort, og hvad har jeg ikke gjort? Ikke? Så det var bare det. Så tag fat i jeres avler, hvis I skal til at have valg, og så planlæg det på den gode måde. Ikke? Så nu vil jeg tulle lidt rundt med hende. Det har jeg jo gjort flere gange. Det har Bettina så også, kan I se. Kameramanden, der har hun jo også et forhold. Men nu vil jeg egentlig bare prøve at sætte mig hen på gyngen her igen, og se, om hun så gider at komme, uden at jeg kalder på hende. Men at hun lige pludselig får øje på mig herhenne. Nu er jeg væk, kan I godt... nu sidder hun. Hvor fanden blev han af? Så trykker jeg lige tilbage til noget, der er kendt, altså hende med kameraet. Og så lige om lidt, så opdager hun, at der er, jeg sidder herovre og bevæger mig over på gyngen. Der. Fordi så ser hun bevægelsen, så begynder hun at komme lidt herhen af. Men jeg kalder ikke på hende. Det var godt, skat. Sådan der. Ja, det var godt, skat. Sådan der. Ja, kom du herop. Kom. Sådan der. Så tager vi hende herop igen. Og det var det her, hun søgte. Det var, hvor blev du af? Agtigt. Hun sad derhen og kiggede. Ikke? Så hen og få tryghed igen. Så det er dejligt at have det her snusen til hinanden. Slikken hinanden, hun får lov at slikke. Hun får ikke lov at bide, men hun får lov at slikke. Fordi det er den måde, at hun egentlig bonder på. Det er den måde, hun siger, hey, vi er gode. Det er at give hånd, altså, eller krammer. Det er en måde at bonde på. Det er det, de gør hundene. Der er masser, der ikke vil have, at de slikker ind i hovedet. Men det vil jeg altså gerne have. Det er... Kan I se? Den er så tunge ud. Gør hun det samme. Så tag fat i jeres avler, snak med dem derude, og så glæder jeg mig til at vise jer hende her igennem de næste 2 år. Hvad så, skat?